Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg skal lige til at gøre mig klar. Jeg skal nemlig ud at løbe. Og det er en smule underlig vejr, så jeg er sådan lidt i tvivl om, jeg så skal have kjole på senere. Men det finder jeg ud af. Jeg vil lige have kasket på, og så vil jeg have en bluse. Eller en langærmet, og så vil jeg ud at løbe. Jeg ved ikke helt, hvor langt jeg løber, men jeg vil selvfølgelig filme, når jeg kommer hjem igen. Så er jeg kommet i skoven, og I kan godt se, hvad jeg mener med vejret. Jeg ved ikke lige, om I hørte det, men det var så færgen, der har lavet sådan en ordentlig dyrt lyd, fordi der er så tåget. Og jeg vil bare lige sige hej nu, når jeg er lige herude og gå lidt. Det bliver ikke en særlig lang tur, men bare jeg kommer i gang med at løbe, så går det nok. Den her skov, den er så hyggelig, fordi der er flere veje, man kan løbe. Du kan tage en kort, så kan du tage en mindre, og så kan du tage en rigtig lang, som er på næsten 6, tror jeg det er. Så der er masser af muligheder i hvert fald, så det er meget dejligt. Det var nu meget dejligt at komme i gang igen. Det var en lidt kold fornøjelse, men man skal jo starte et sted. Og jeg vil lige gøre klar, så vi kan komme i bad. Og vi har vores vasketøj i bruseren, fordi vi ikke har plads til det. Så det er lidt irriterende, at vi skal have det ud. Men sådan er det jo. Vi glæder os til en større lejlighed. Så har jeg lige fået filmet noget af min kage, og så skal jeg til at have noget morgenmad. Og det bliver laktosefri yoghurt til mig, og så med noget chokolademøsli og hvad jeg ellers har af spændende ting. Jeg har nogle nødder, det synes jeg fungerer meget godt. Og det er lidt svært nogle gange at finde ud af, hvor mit kamera og min mobil skal stå henne, når jeg filmer de her madvideoer, så jeg prøver, og det er det vigtigste. Så har vi lidt chokolademøsli. Sådan der. Og så har vi så en pose med alle mulige forskellige nødder og rosiner. Og jeg vil ikke have rosinerne, så den tager jeg væk. Og så er der en lækker morgenmad. Jeg har ikke fået filmet så meget, fordi at lige pludselig røg tiden, og kagen er ikke helt færdig. Det var noget møg. Så jeg har fået lov til at låne deres ovn. Der hvor vi skal være henne. Vi skal være på sådan et studie, hvor, fordi at kæresten han er tatovør, og han har sådan et studie, hvor vi kan sidde og hygge med lækker mad. Så det er dejligt. Og Oliver han er nede i Faxe Kro købe rejer, for det har vi glemt. Så nu er jeg lige i gang med at pakke tasken. Have halskede på, og så en ekstra bluse, og så er jeg faktisk mere eller mindre på vej ud af døren. Så jeg vil selvfølgelig filme, når vi er på vej. Jeg fik lidt stress på, og kagen, den ved jeg ikke lige, hvordan den bliver. Den er måske lidt for varm, så vi håber, det går. Jeg har fået lov til at låne ovnen på studiet, så kan jeg lige få lidt mere. Og jeg sidder og drikker vitaminvand, så nu kører det, håber jeg. Må jeg bare tænke? Dit! Ser du min lugte? Åh! Ja, Lisbeth, den er mega stor. Ja, det er faktisk. Den er mega lang også. Ja, det er jo lidt. Så lad jeg lige helt ærlig. Ej. Hvad for en kage du have? Nu er klokken ved at være 4:30, og vi er ved at pakke tingene. Og begynde at ordne store bole, og så ved jeg ikke, om vi snart tager hjem. Og jeg har ikke fået filmet så meget, fordi vi ikke rigtig har lavet det helt store. Vi har bare spist mad og lidt kage. Jeg har fået et lille stykke kage, så det var noget meget godt. Og kagen den blev, som den skulle. Jeg var lidt bekymret for, om den blev dårlig eller hvad. Så nu er vi så kommet i et center, hvor vi lige nu kigger i Elgiganten, og så kigger vi på DVD'er, og så ved vi ikke helt, hvornår der kører metro, men de kører hele tiden.
Så det bliver meget dejligt. Og så har vi fået lidt med hjem. Vi har fået noget rødvin og saltstænger. Og så har vi en halv kage tilbage. Og lidt æg og tomater. Og så fik vi også noget brød. Så det er jo meget lækkert. Det kunne være, at vi skulle tage det til aftensmad. Eller noget pølseret. Eller noget købe. Men det finder vi ud af. Og når jeg sidder i toget, så tænker jeg, at jeg skal have en lille lur. Fordi jeg er ved at være en smule træt. Nu kigger jeg sådan lidt på mobiler for at se, hvad de egentlig koster. Og så kunne det være, at man skulle overveje en ny mobil. Men jeg synes, det er lidt svært, fordi jeg vil gerne have en masse gigabyte, men der er kun 16 på. Jeg ved ikke, om det er nok, fordi jeg bruger meget mobil til at filme, så jeg ved det ikke. Jeg synes, det er svært. Nu står vi på Nærport, og jeg har købt en ny mobil. Jeg skal hente den på fredag, så der tænker jeg, at jeg vlogger, så jeg også skal se det. Og lige se det center, jeg snakker om. Vores tog kommer her om 10 minutters tid, tror jeg. Og så skal vi lige hjem med tingene, og så skal vi lige finde ud af, hvad vi skal have til aftensmad. Og det bliver noget købemad. Jeg ved ikke helt hvad endnu. Enten sushi eller pizza, hvor Oliver får pizza, og jeg får salat. Måske. Nu må vi se. Nu er vi næsten hjemme, så det er meget dejligt. Og så har Oliver lige bestilt sushi. Så det er mega lækkert. Og jeg vil lige fortælle, hvorfor det er, jeg har valgt at købe en ny mobil. Min iPhone 5, der er ikke så meget plads på min mobil, så når jeg engang mellem filmer, så bliver jeg nødt til at slette mange, næsten alle mine apps, før jeg overhovedet kan filme en vlog til jer. Og plus så er der dårlig batteri, og min skærm er gået i stykker, og jeg gider ikke at gå ned og få den lavet igen, fordi det er femte eller sjette gang, jeg går ned og laver den. Så jeg tænker, så kan det bedre betale sig at købe en ny mobil, synes jeg. Og som sagt, så vil jeg vlogge på fredag, når jeg henter min mobil. Så nu må vi se, hvor lang tid der går, før at jeg får min nye mobil op at køre, og så glæder jeg mig til at vise jer den til jer. Og jeg vælger også snart at lave haul, fordi jeg har lige købt de her solbriller. Plus jeg fik købt nogle ting i tieren sammen med Oliver, som jeg gerne lige vise jer. Så det bliver meget lækkert, at der også lige kommer sådan en video, for det ved jeg, mange af os savner. Så det skal nok blive godt, og vi er snart hjemme, som sagt. Og så har vi lidt rødvin, vi skal have drukket, fordi vi fik rødvin, og det er meget lækkert at nyde det gode vejr med lidt rødvin, synes jeg. Og så har Oliver fået købt en film. Var det ikke en film, du har købt? Jo, Ice Age, som vi har været i biografen at se. Så det kører. Klokken er 18.55, og jeg sidder lige nu og kigger i sådan et blad, jeg havde hugget fra centret af. Og Oliver har noget med hans sushi, så jeg tænker, at jeg lige vil rydde bordet lidt op, så vi kan være der. Fordi vi har bestilt sådan en 52-boks, tror jeg det. Og det er faktisk en, vi plejer at spise efterhånden, fordi vi spiser meget sushi. Og så plejer der en gang imellem at være lidt til frokost, men nu må vi se. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal se, om vi skal se Bones eller Once Upon a Time eller en film. Men det finder vi ud af. Og sikke et godt hverdag. Jeg håber, I har nyt vejret, fordi det har vi desværre ikke, fordi vi har for det meste været inde. Men det har været meget rart med sol. Så er der sushi! Og så har vi lidt rødvin her. Og et glas kan vi godt tage. Vi skal til at spise sushi. Min mave den brokker sig lige nu, så jeg har fundet ud af, at jeg skal holde mere øje med, hvad tid jeg spiser. Og når min mave begynder at brokke sig lidt, så er det der, jeg skal spise, for ellers så får jeg ikke så rart. Nej, så er hun ikke så sjov. Jeg ved ikke, om I hørte ham, men han brokker sig derovre. Men jeg håber, I kunne lide den her vlog, og så ses vi selvfølgelig snart igen. Hej hej!